Yes. Hej. Hej. Velkommen Ja, tror jeg. til Happy Nymark. Ja. Jeg hedder Peter, og jeg har en kanal, der hedder Peter Nymark. Og derfor er det Nymark, og du har... Jeg har en kanal, der hedder Happy Boy, og jeg hedder Rasmus, så... Happy Nymark. Happy Nymark. Ja, vi har ikke forberedt noget til den her video, og ja. Derfor er den bare skidegod. Ja, og vi har ikke rigtig kendt hinanden mere end grund til, at vi sidder her lige nu. Det er fordi, vi har snakket i 10 minutter i et frikvarter, fordi at han skulle op på vores skole i 7. Og så har vi ligesom på den måde snakket sammen, fordi han skulle på test, fordi at han skal jo efter sommerferien. Og derfor sidder vi her nu. Det er faktisk fucked up. Og håber, I kan lide den her noget her. Vi har lyd, Zoom H1, vi har GoPro om bag Canon EOS700D. Og vi har en iPhone C. 5C på en Gorilla Pod. Så det. Håber I kan lide det. Er der noget, vi lige skal snakke om? Håber I vil følge med. Ja. Ja. Der kommer nok helt så meget ud, som vi gerne vil have, at der skal være. Fordi vi skal ligesom, du ved, være sammen, før vi kan lave noget. Ja. Så der kommer altså ikke noget ud hele tiden. Nej, og vi filmer med mit gear. Hans Canon EOS 700D, GoPro Hero 3 Plus. Sæt mig det sin. Og så... Zoom H1. Og så iPhone 5C. Ja. Så det... Er der mere, vi skal sige? Vi har slet ikke forberedt os. Vi har bare brugt 40 minutter på at sætte det her op, og så det er sådan set det. Ja, 40 minutter, og så Ja. har vi ikke noget at lave. Vi sad i en udstue hjemme med mig. Skråstreg vindue. Ja. Vindue. Vinduer. Så du kan også stå ind i en kasse af vinduer. Hvad hedder det nu? Vindues... Nej, hvad hedder det? Nej. Hvad er det? Hvad det hedder? Det ved jeg sgu ikke. Vindues... Rum. Ja, vinduesrum. Ja. Hold kæft, det tog lang tid der. Men ja, håber I følger med. Ja. Er der mere, vi skal sige? Nej. Nej. Hej. Hej. Yay. Jeg håber, Peter får en masse sauce, for det har han virkelig fortjent. Husk at subscribe og like og del den her video. Vi ses alle sammen. Hej hej.